skal være 24 timer inde i et gigantisk fly sammen med Emil Trier og Shadis. Derudover giver jeg udfordringer til Emil Trier og Shadis undervejs i videoen. Og dem med flest point til sidst i videoen vinder 1000 kroner. Hvis jeg skal fortsætte med sådan noget her indhold, så skynd jer ned og subscribe. Vi prøver virkelig meget at ramme 100.000 abonnenter på kanalen i 2022. Så hvis du altså ikke har abonneret til en kanal før, så er nu det perfekte tidspunkt at gøre det. Drenge, så står vi her. Hvad har I sige til jeres forsvar? Jeg ved det ikke. Det ved jeg faktisk heller ikke lige. Hvad? Vi står lige ved motorvejen. Ja, vi står ved motorvejen. Og vi skal altså være herinde i 24 timer, så drenge, skal vi ikke bare hoppe derind? Okay, vi er simpelthen på vej ned mod flyet nu, og vi er simpelthen ved gaten. Og Emil, hvorfor har du pakket det der? Vi skal sove der, ikke? Jamen, det er jo ikke en lang flyvetur. Det er jo, altså, det er jo et fly, der sådan... Det står stille. Emil, hvad laver du? Siger til mig, at vi skal ud og flyve, men vi skal ikke ud og flyve. Vi skal... Ja, altså, vi skal ikke flyve sådan op i luften. Men vi skal være derinde. Ja. Vi skal være i et fly. Vi skal være i et fly, det er vi enige om, ikke? Jo. Jo, godt. Så går jeg derinde nu. Yes, simpelthen. Men vi skal altså være 24 timer ind i et fly. Og hvad er klokken lige nu? Klokken er lige slået 10, faktisk. Er klokken lige blevet 10? Okay. Vi træder indenfor i flyet. Vent, det er første gang, I ser det her. Emil, du er helt i chok. Det er jo mega fedt, det her. Ja, det er et sindssygt fly. Helle for det her rum. Hvad? Hvad mener du? Helle for det næste. Hvad så med mig? Jeg også gerne have. Ja, jeg tager det sidste. Hvor skal jeg så sove? Den vej. Derude? Ja. Ej, det er jo ikke fair. Ej, jeg synes overhovedet ikke, det er så behageligt. Det kan man jo ikke sove i, det der. Prøv lige at se, hvor stort det er. Det her er altså et kæmpe privat fly, som dog ikke rigtig kan flyve. Men vi skal være 24 timer herinde, og det er altså indrettet som luk. Nej, det kan ikke flyve, Emil. Vi skal altså ikke flyve, jeg mener det. Hvad? Emil? Du gider ikke med. Emil? Hallo? Emil, jeg har taget Yatzy med. Så vil han gerne med, det vil han gerne. Men I skal da lige have en rundvisning. Det her, det er simpelthen entréen med bar. Emil, bag dig, ikke? Altså, baren er bag dig. Der er en hej på. Ja, hej bar! Nå, men det er i hvert fald sådan en lille barområde. Der er noget tavle til, hvis man skal holde et møde. Der er noget frugt. Super lækkert. Ja tak. Og så kan man simpelthen bevæge sig ind i det næste rum, og det er altså også et mega luksus mødelokal. Altså prøv lige at se de her borde her. Det her, det er lækkert. De kan køre rundt sådan her, og så kan man bare sidde og spise sådan der og kigge ud på motorvejen, der er udenfor. Vil du sidde der? Ja. Emil, hvor vil du sidde? Der. Ja, Shadis, flyt dig. Så. Det der med at færdig, ikke det? Nej, det ved jeg ikke helt, om jeg synes. Jo, kom Shadis, nu går vi videre. Men det er i hvert fald også et mødelokale, så har vi en... der er simpelthen en højtaler der, så vi kan høre musik. Og herinde, Shadis, det er simpelthen rummet over dem alle. Legerummet. Tada! Der er sækkepude, der er sådan en legebord, der er et ur der. Wow, ligger man godt? Man ligger mega godt. Hey, hvad? Hov, han er vågen! Han er vågen! Og hernede bagved, der står der simpelthen en iMac, som I kan se. Altså prøv lige at se, der er simpelthen en iMac. Det er en helt ny. Jeg tror faktisk, det er den nyeste model, er det ikke det? Det tror jeg. Ja, ikke? Er det ikke den der koster 30.000 eller sådan noget? Jo. Heroppe, der kan man se op til der, hvor der er sådan ledninger og sådan noget. Ja, det er der, du skal sove derude. Skal jeg sove derop? Ja. Kan du ikke det? Nej, det skal jeg ikke. Emil, skal du sove der? Nej. Der gider Emil ikke sove. Men hernede, der har vi jo... Kalder alle passagerer. Er I klar og parat til skolestart? Ja! Yeah. Det tror jeg ikke, du er, for du har ikke en tydelig skoletaske. Sejt, der er telefoner. Drenge, jeg har simpelthen taget noget med. Tiden den er startet. Vi er 10 minutter inde i den her challenge. Og vi skal altså være her i 24 timer. Vi har allerede været i 10 minutter. Det er da gået ret godt. Nå, men jeg har sådan en overraskelse til jer. Det henter jeg lige. Se her, hvad jeg har skaffet. Det er simpelthen sækkehop til jer. Sækkehop? Hvorfor skal jeg have den lyserøde? Fordi... Jeg passer til dig. Der kommer simpelthen til at være et twist med den her challenge, og det er, at vi samler point og skal lave udfordringer undervejs i den her challenge her. Og den person, som til sidst har allerflest point i løbet af challengen, vinder altså 1000 kroner. 1000? Ja, 1000 kroner. Men måden, man får point på, det er simpelthen ved at klare en masse challenges. Det kan være, hvis vi for eksempel skal lave et eller andet. For eksempel det her, så kan man simpelthen få et point. Hvad? Der er biler og sådan noget i den der. Men det er slet ikke det, skal handle om. Man kan altså få point ved at klare forskellige udfordringer. For eksempel, hvem der kommer hurtigst ned i den anden ende med en sækkepose, og så her tilbage og klapper mig i håndfladen. Hvor challengen den simpelthen starter nu. Altså, jeg har sagt, at den er gået i gang, så jeg ved ikke, hvorfor I ikke er taget afsted nu. Challengen er i gang. Man skal hoppe ned i den anden ende. Nå, og imens de simpelthen lige hopper ned, så skal jeg simpelthen lige fortælle jer om den her lokation, som vi er på. Vi er simpelthen i fuld gang med at hoppe afsted dernede, og den første, der klapper mig i hænderne, får altså en... Ej, hvad skete der? Men i hvert fald, så har vi altså lånt den her lokation af 727 Communications, og der vil selvfølgelig være et link til dem ned i beskrivelsen af den her video her. Videoen er altså ikke betalt eller sponsoreret eller noget. Vi har bare været mega heldige at låne det her fly af dem. Så det er super god stil. Hop ned i linket i beskrivelsen i hvert fald og tjek dem ud. Og nu tror jeg, Emil er tilbage. Emil har fået et point. Sådan der. Hans nyt.
Har Emil snydt? Hvad? Hvad? Skriv ned i kommentarfeltet, hvis I så det. Hvad? Har du snydt? Så er du på 1 minus, og du på 1, og jeg på 0. Det var i hvert fald den første udfordring. Vi har en masse ting med, så glæder jeg i hvert fald. Og I vil altså ikke gå glip af, hvem der ligesom vinder challengen til allersidst. Den sidste halve time har jeg simpelthen lige uploadet min David Jer video fra sidste uge. Så det har vi simpelthen lige brugt noget tid på. Men gutter, jeg har altså noget, jeg ikke har fortalt jer. Jeg har simpelthen forberedt en overraskelse til jer. Hvad er det? Ja, det kunne jeg lige vide, hva'? Okay, nu finder jeg det. Er I klar? Jeg har taget PlayStation med. What, hvor fedt! Så skal vi spille PlayStation. Vi skal simpelthen bare spille mega meget PlayStation. Det bliver mega fedt, men... Men Cedis? Jeg har også taget en PlayStation med. Har du også taget en PlayStation med? Hvad mener du med det? Jeg troede også, jeg skulle spille. Jeg har også taget en med, gutter. Emil, hvorfor har du også en med? Jeg har taget en med til os hver. Hvad? Der er fire PlayStation der, og jeg har en Play... Hvad laver vi? Hvad skal vi bruge fem PlayStations til? Spille på dem. I guess. Jamen, vi har masser af PlayStations. Nå, vi sidder lige og spiller Matador, men hvad slog du? 9. Og du tog den der? Ja. Ej, snyd! Mega snyd! Mega snyd! Men altså, der er ikke rigtig noget bord i ordentlig højde, så vi bliver nødt til at improvisere lidt. Ja. Men hvad er klokken? Klokken er 16. 16? Allerede 16. Vi har spillet i sindssygt mange timer jo. Men ja, vi har spillet Matador. Vi har siddet og arbejdet lidt. Vi har brainstormet på nogle videoidéer på vores bærbare. Men jeg tænker, at vi starter ud på en ny challenge. Jeg tænker, at challengen går ud på, den der vinder i Matador-spillet får et point. Den der taber, den aller sidste. Altså, hvis man går bankrot og taber, så er det minus 1. Ja, den er 100p på minus 2. Og den der kommer i midten, altså sådan, ja. Hverken taber eller vinder, får altså bare 0. Emil, hvad er du lige land på? Rådhuspladsen. Emil er lige land på Rådhuspladsen. Han har en blå, og jeg har to huse på, så det vil sige 12.000. Og hvad har du? Jeg har ingen penge, Emil. Emil, du er minus 2 point nu i den her video. Nå, jamen, slaget går mellem os to, så hvem der får et point. Ja, kampen fortsætter. Lad os se, hvem der vinder. Nå, Janis, hvordan sluttede det? Det gik ikke så godt for dig, David. Nej, det gjorde det faktisk ikke. Jeg tabte. Jeg skylder ham 16.000, så jeg er bankrot. Og du har rigtig, rigtig mange grunde, så Janis vandt simpelthen, og han fik altså stort set alle de her huse. Ja, David, jeg tog tid på, hvor lang tid det tog dig om at tage. Ja. Det behøver vi ikke snakke om, Emil. Vi har virkelig, virkelig spillet meget Matador, og jeg har altså også taget nogle andre ting med, som vi skal prøve i dag. Så jeg tænker, at vi skal hoppe ned i den anden ende, og så kommer der simpelthen en overraskelse, som jeg simpelthen har taget med til den her video. Så den kan jeg glæde jer til at se. Den kommer lige her. Se, drenge, jeg har samlet et fodboldmål. Oh, yes! Ja, så vi kan spille fodbold. David, vi har ingen bold. David, der er ikke nogen fodbold med. Hvad er det for en fodbold, Emil? Det er en bold. Er det ikke Frozen, det der? Men vi har en fodbold, drenge, så vi kan spille fodbold! Vi skal altså få spillet noget fodbold. Du har scoret! Hva? Emil har scoret lige! What? Lad os få spillet noget fodbold! Yeah. Okay, så stopper vi den timelapse. Jeg tror bare, vi stopper med at spille fodbold. Emil, hvad har du lavet? Jeg har spændt mig fast i flyet, David. Har du spændt dig fast i flyet? Ja, og prøv at se her. Hvad? Så! Men så er du spændt op nu. Prøv lige at se, det ser da mega sejt ud det her. Vi har altså fået at vide, at flyet det skulle være 60 år gammelt eller sådan noget. Det er Captain Speaker. We have a dumb passage, sir. Hvad? Det skal du da ikke kalde mig! Ej, det var virkelig tavligt sagt det der. Men vi burde få noget aftensmad her lige om lidt. Der er altså en af dem, som der ligesom arbejder her på kontoret. Altså af dem, som vi har lånt flyet af. Som har været så mega søde og tilbyde at komme med pizzaer. Det er virkelig, virkelig god stil. Emil, hvad sagde du lige? Jeg skal på toilet. David, hvorfor tager du det med? Ja, det bliver man jo nødt til. Altså, det er en 24 timers challenge. Der er sikkert mange af jer, der undrer jer over, hvordan vi går på toilettet. Og der er rent faktisk et toilet her lige nede bagved. Og det vil vi gerne lige hurtigt vise jer. Bare lige sådan, at I sådan ikke tror, at vi går ud af flyet. Hvorfor? Ja. Tada, Emil. Der er lokum. Skal jeg gå ud igen? Ja. Ja, jeg går ud igen. Sådan, Emil. Nej, hvem er det, der kommer der? Hej med jer. Hej. Ej, det er pizzamanden. I kommer simpelthen med pizza. Ja. Tusind tak for det. Hvad hedder I? Elliot og Philip. Elliot og Philip. Tusind tak, mand. Det er god stil. Så har vi aftensmad. Ja. Ej, hvor lækkert. Tak for det. Ja, så lidt. Nå, hvad har vi fået? Jamen, lad os se. Det er bare lækkert, jo. Og hvad er der herovre? Det er sindssygt. Nej. Jamen, altså, var drengen. Så er der simpelthen aftensmad. Det vil vi simpelthen få spist, og så vender vi tilbage senere i aften. Drengen? Ja. Hvad har vi lavet de sidste 2 timer? TikToks. Ja, vi har optaget en masse TikToks. Altså, det har virkelig været griner. Jeg ved ikke, om hvor mange af jer, der har set det. Men vi har lavet sindssygt sjove TikToks, og I kan lige få en lille forsmag på bare 2 af dem lige her. Emil, se her, se her. Ja? Prøv at ship. Den er der kåre. Kan du ikke gøre det alligevel? Jeg kan prøve. Dreng, hvad laver I? Vi spiller fodbold på et fly. Jeg er klar. Altså prøv lige at hoppe ned i kommentarfeltet og skrive, om de ikke var sjove. I kan i hvert fald lige følge os alle 3 på TikTok. Navnet står lige her på skærmen. Prøv lige at se her. Klokken er altså lidt i 9. Så vi har officielt været her i så mange timer. Jeg tror, vi vender tilbage senere. Vi skal til at sætte noget PlayStation op og sidde og spille det, tænker jeg. Så har vi simpelthen fået PlayStation op, og den kører simpelthen med noget Call of Duty. Og gutter, jeg har en overraskelse til jer.
Shadis? Shadis, ligger du og sover? Hvad laver du? Jeg faldt lige søvn. Hvad mener du? Hvad laver vi? Jamen, jeg har en overraskelse til jer. Dum! Champagne! What? Jamen, jeg tænker jo, vi er på privatfly, så altså, vi skal have noget champagne lige at fejre det med. Emil, er klar? Ej! Oi. Sådan! Woo! Nå, skål, drenge! Skål! Skål! Fy for pokker. Nå, men gutter, jeg har simpelthen også en challenge til jer, fordi det har jo... Altså, jeg ventede længe på det nu efterhånden. Vi skal altså lave en challenge her inde i Call of Duty, og den, der får flest kills af jer to, får simpelthen et point. Så I får en Team Deathmatch hver. Du får et forsøg, du får et forsøg. Vi må se, hvem der vinder. Men i hvert fald, Emil han starter. Lad os se, hvor mange kills han får. Emil, du vandt! Yeah! Yay! Tillykke! Emil har simpelthen vundet, og hvor mange kills fik du, Emil? Emil har altså fået... 7. Ja, der stod 7. 7 kills, Emil! Jeg var ikke den dårligste i spillet heller. Nej, du har fået 7 kills. Nu er det altså din tur, Shadis. Lad os se, om du kan slå det. Emil! David, jeg vandt! Shadis har lige tabt! Hvad? Jeg vandt. Jeg fik 6 kills! 6 Nej. Kills står der simpelthen. Det vil sige, at du er på 2 point, og du er nu kun på minus 1. Yes! Yes! Det var simpelthen en Call of Duty challenge. By the way, klokken lige nu er altså 23 om aftenen, det kan vi se. Så vi har været ret mange timer efterhånden. Ah, dreng, jeg har bundet fast til stolen. I skal hjælpe mig. Ej, det er bare for sjov. Det er bare et tippetår. Jeg har simpelthen fundet en ny challenge til jer. Tak fordi I kom. Jeg har simpelthen købt et tippetår, og det er altså den næste challenge. Tippetallenge skal ud på, hvem der kan shippe længst uden at stoppe. Den, der kan shippe flest gange, eller få tippetåret flest gange rundt, har simpelthen fået et point. 1, 2, 3. Det var 3 gange. Spørgsmålet er, om den bliver nem at slå for Emil, eller den bliver svær. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, Emil har vundet. Emil har vundet. Det står altså nu. Det faldt ned. Men det står altså nu 2-0 til Shady. Så Emil, du er altså på vej til at indhente ham. Det er altså ret godt gået. Næste challenge for jer, det er altså, at I skal se, hvem der kan slå flest øjne med terninger. Emil han slår først. Okay, lad os se, hvad Emil han slår. Det var virkelig godt, det der. Shady han slår over 9 nu, og hvis han ikke har, så står det 1-0 til Emil. Det var ikke over 9. Det var en 2'er og en 1'er. Det er videre i den her runde, der står det 1-0. Og det er første 2. Så nu må vi se, hvis Emil han vinder nu, så har han vundet det hele. Okay, en 6'er. Den er faktisk lige i midten. Stop. Endelig lige ser, hvem der vinder i terningekasse. Så skynd jer da lige ned og subscribe til kanalen. Som sagt prøver vi altså at ramme 100.000 subs på kanalen i 2022. Jamen altså, det kan da ikke være rigtigt, at man skal sige det hele tiden. Lad os prøve at se. Ja. Du har tabt! Det står 1-2. Eller 2. Den er ripped! Ja, det er ripped! Du slår lige igen! Oh my god! Okay. Hvad blev det? Okay, så du kan rent faktisk også slå okay. Men det var simpelthen challenges for nu. Vi vender simpelthen tilbage senere. Hej Emil! Hvad er klokken? Den er... Ja, hvad er klokken overhovedet? 0:05. Ja, den er over midnat. Og vi er så trætte. Undtagen Shadis, han er ikke træt. Nej. Altså, prøv lige at se. Prøv lige at se Emil. Alle er trætte lige nu, og klokken er over midnat. Vi overvejer at gå i seng, men heldigvis så er flyet langt, så vi kan lægge os ned og sove i den anden ende, og så kan Shadis stå her og spille fodbold. Yes. Vi skal i hvert fald lige have pustet nogle luftmadrasser op. Så gutter, så er vi på vej i seng. Klokken er næsten 1, tror jeg. Og vi har lige googlet, hvornår at hele kontoret det åbner. Og det åbner cirka 8:30 om morgenen. Så vi skal sætte vækkeur. Ja. Yeah. Hvorfor er du altid så frisk? Det er mega snyd. Nu ligger du der til at sove, ellers så bliver jeg sur. Jeg løber et helt maraton, Judix. Jamen så løber du bare, og så ses vi på en. Yes, super. Simon han løber et maraton, vi andre vi sover. Godnat. Godmorgen, drenge. Klokken lige nu er 7:58. Godmorgen, Emil. Godmorgen, David. David, vi har fået mad. Godmorgen, Shadis. Jamen, Shadis. Godmorgen, Shadis. Godmorgen. Wow, hvad? Ja. Hvordan er det kommet? Der kom en ind med det. What? Ja. Yeah. Wow, okay, det er lækkert, det der. Så skal vi rigtig sidde i flysæderne og spise mormor. Okay, det er faktisk mega lækkert. Det er totalt god stil, det der. Kæmpe skud til dem, vi har luft flyet af. Klokken er altså lige nu 9:12, som I kan se her. Og vi er altså færdige med challengen om 40 minutter. Nej, 50? 48 minutter. Lige præcis. Så vi skal lige have ruttet lidt op her. Vi skal have pakket luftmadrasserne ned, og så skal vi have samlet alle vores ting. Vi skal også have pakket PlayStation ned og sådan noget der. Og så slutter challengen altså lige om lidt. 50 minutter tilbage, cirka. Sindssygt, at vi har været i det her fly her i 24 timer så. Åh, Emil, klokken er 9:59. Er du klar på, at vi skal gå ud og flyde? Ja, jeg er klar. Klokken er 10 nu, Emil. Yes. Vi har officielt været her i 24 timer. Er klokken 10? Ja, klokken er 10, Shadis. Så vi har klaret det. Vi har klaret challengen. 24 yes. timer. Ja, ombord på et fly. Og nu må vi simpelthen træde udenfor. Altså, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at vi nok lige har været herude for lige at filme nogle TikToks og sådan lidt. Så vi har sådan set været her. Men vi har altså ikke været ude på den anden dør her. Så nu bliver det altså spændende. Er vi klar? Åh,
Vi er simpelthen ude. Det føles bare præcis som det samme. Ja. Hov, vi glemte lige vinderen af challengen. Nå, Shadys vandt. Her har han modtaget 1000 kroner. Nå, videre i videoen. Men vi har været derinde i 24 timer, og vi skal altså lige derinde igen, fordi vi skal have vores ting med. Drenge, vi er altså blevet færdige med den her challenge her. Vi står altså ude ved motorvejen igen, så jeg tror, vi laver en hurtig afslutning. Men det har været en vanvittig video. Hvis I gerne vil se flere sådan nogle her videoer med de her to, så smid kæmpe like. Altså, det må I meget gerne. Men ja, tak for at være med til jer to. Det har været mega hyggeligt. Det er mega fedt at være med. Ja, næste gang så gør vi det en hel uge, ikke? Nå, tak fordi I så med, ikke? Vi ses!